Ja, så vil jeg godt byde velkommen til Eckenbergs præsentationsvideo. Og jeg starter på Svensgade. Jeg vil fortælle, at en Absalonsgade derovre, det er også Eckenberg. Men lad os tage det fra starten af. Navnet Eckenberg stammer fra iværksætteren Bjarne Eckenberg, der for mange år siden havde ideen om at skabe trygge bomiljøer for unge mennesker med en autismespektrumforstyrrelse. De unge er fra 17 år og op efter. De fleste er i 20'erne og 30'erne. Eckenbergs beboere lever med forskellige udfordringer i livet, såsom autisme, Aspergers syndrom, ADHD, OCD, Tourette-syndrom, angst og nogle gange med multidiagnoser, altså en blanding af flere problematikker. I dag er det vokset til 4 virksomheder i Slagelse og i København. Der er 3 forskellige typer boformer. I en paragraf 85 bor den unge i sin egen lejlighed, enten alene eller sammen med en bofælle, og modtager støtte i eget hjem. Antal støttetimer varierer og bliver aftalt individuelt. I en paragraf 107 bor den unge i botilbudets lejlighed, enten alene eller sammen med en bofælle, og modtager støtte døgnet rundt. Det vil sige, der altid er personalet på arbejde. Om dagen som om natten, i hverdagen som i weekenden, i dagligdagen som på alle helligdage. Et botilbud er oprettet efter servicelovens paragraf 107. Det betyder et midlertidigt botilbud. Ingen kan sige, hvad midlertidigt betyder, men typisk bor man her i flere år. I en paragraf 76 bor unge mennesker i et såkaldt efterværn. Det er typisk unge mennesker under 18 år. Støtten ligner den støtte, man får i paragraf 85 og i paragraf 107. Eckenberg tilbyder også midlertidigt at kunne bo i en observationslejlighed, hvor observationsfasen skal kunne afdække, under hvilken boform den unge kan have de bedste muligheder for personlig udvikling. Der er også mulighed for enkeltmandsprojekter, som kan aftales ved særligt behov. Eckenberg er kendt for at arbejde på et højt fagligt niveau. Hos Eckenberg ser man selvfølgelig på diagnosen, den unge har, men det allervigtigste er at kunne se på mennesket bag diagnosen. De fleste personaler hos Eckenberg er uddannede pædagoger. Nogle har flere uddannelser, f.eks. sygeplejerske eller håndværksmæssige uddannelser. Derudover er der tilknyttet 2 psykologer og en psykiater til stedet. Eckenberg har et tæt samarbejde med blandt andet Center for Autisme og Landsforeningen for Autisme. Mennesker med samme diagnoser har nogle ting til fælles, men derudover er de lige så forskellige fra hinanden som alle andre også. Hos Eckenberg møder man den unge der, hvor den er, på nogle fælles præmisser. Her forsøger man altid at tage udgangspunkt i den enkelte unge. Det enkelte menneske betyder så meget i deres forhold til fællesskabet. Eckenberg forsøger at være bindeledet mellem den unge og samfundet omkring den. Her kalder man det for individuelt tilpasset pædagogik. Eckenberg skaber tryghed, trivsel og udvikling. Derved kan Eckenberg øge livskvaliteten for den enkelte og skabe glæde. Vi vil i denne film give ordet til de unge og deres forældre. De vil fortælle om deres oplevelser med at bo i en af Eckenbergs projekter. Desuden er der længere interviews med beboere, forældre, personaler, ledere og ejere under menuen ekstra materiale. God fornøjelse. Hvordan ser din hverdag ud? Ja, den ser ud som jeg tager om 2 dage om ugen tager jeg ud på Center for Autisme, og det er 2 dage om ugen tager jeg ud på TV Glad. Når du kommer hjem fra arbejde, hvad laver du så? Ja, der tager jeg hjem og slapper af jo. Om aftenen jo, der laver jeg mad jo med som mig selv jo. Og
Og så slapper jeg bare af at se fjernsyn, spille computer, Playstation. Og ja, og så bruger jeg lidt tid på min hobby jo. Hvad er din hobby? Ja, lige nu er det ved at lave nogle perler jo. For eksempel den her drage bag mig jo. Ja. Så den bruger jeg lidt smule tid på at lave jo. Okay. Hvad så når der er weekend? Står du lige så tidligt op, når der er weekend, eller ser det anderledes ud end din hverdag? Jeg står lidt senere op i weekenden jo. Men det er kun et par timer efter. Okay. Og hvad laver du så i weekenden? Der samler jeg for mest af og prøver at være sammen med familien jo. Ja. Bor de også her i København? De bor i Hvidovre, altså min mor og far, de bor i Hvidovre. Og min storebror, han bor nu ude i Østø. Så der er helt ligesom langt. Nu har du boet i Eckenberg Larsen netværk i 2 år. Har du haft nogle gode oplevelser i den tid, der er gået her? Jeg har haft nogle gode oplevelser jo. Jeg har også haft nogle dårlige jo. Ja, du må gerne fortælle dem begge to. Altså, det dårlige var jo, da jeg... Ja, det kan jeg vist til at sige. Da jeg startede at flytte ud, fik jeg at vide jo, at der var ikke så meget personale og sådan noget jo. Det troede jeg på jo. Så da jeg pludselig fandt ud af, at der er lidt mere personale, end jeg troede, der blev jeg ret smukken, kan man roligt sige. Men årets løb jo, så har jeg det meget bedre jo, og nu går jeg så snort. Okay. Så. Er det fordi, der var for mange mennesker at lære at kende? Det kan godt være jo. Ja. Altså. Eller var det fordi, du var lidt irriteret, at der var så mange pædagoger omkring dig? Ja, det er omkring. Der er mange forskellige ting. Ja, okay. Har du nogle gode oplevelser i den tid, du har boet her? Det har jeg fået mange gode kammerater jo. Og nogle venner, jeg har også haft en bofælle jo. Som flyttede ud efter for nogle måneder siden. Hvor vi også har haft nogle gode samtaler med, og havde det skæg og løjer. Så jeg har haft nogle gode oplevelser. Ja. Kan du selv mærke, om du har udviklet dig som person i den tid, du har boet her? Det kan jeg. Kan du beskrive lidt, hvordan du kan mærke det? Jeg har været mere voksen, synes jeg jo, imod. Og der har været sket meget siden sidst. Siden jeg er flyttet hjemmefra jo. Og hvor kom til at bo herude. Ja. Kasper, nu bor du jo i sådan en rigtig fin lejlighed her i København. Men jeg ved, at jeg også har en fælles lejlighed. Det har vi. Hvad laver I derinde? Der sidder vi enten ser fjernsyn, spiller Playstation, Wii og spiller kort eller brætspil jo. Det er lidt forskelligt. Så du har faktisk også noget fællesskab, når du går over i fælleslejligheden? Det har jeg. Så vi sidder og spiller for eksempel backgammon og et kortspil, der hedder Skibe jo. Så hvor i sidste aften vandt jeg på jeg kunne se på dig, det er dig, der vandt. Fint. Så. Men vi hygger så også meget, meget derude. Nattevagten over og vækker. Og så er der morgenrutine, som er at gå i bad og sætte hår og tage tøj på og fodre marsvin. Og så går jeg over og spiser morgenmad over i personallejligheden. Okay. Ja, hvad så når du har spist morgenmad? Jamen så går jeg over og tager bussen ud til Rosenkildeparken, hvor jeg er i beskæftigelse. Hvad så, når du kommer hjem fra beskæftigelse? Der plejer jeg at gå til eftermiddagshygge kl. 3. Ja, hvad er det for noget? Det er, hvor vi mødes over personalelejligheden, dem der har lyst, og så er der kaffe og te og nogle gange kage. Og så sidder vi bare og snakker og hygger os. Okay. Hvad så, når det er færdigt? Hvad sker der så? Ja, så går vi over i stilletid, som er også i personallejligheden, men som er stille sysler, eller lektier, hvis man har brug for det. Okay.
Kan der foregå andre ting om eftermiddagen? Ja, vi har også lige startet på noget nyt med at gå til fitness. Ja. Hvordan foregår det? Jamen det foregår sådan, at dem, der har lyst, de kan gå med en pædagog op i aktiv velvære. Og så går man ellers til stålet deroppe. Ja. Okay. Hvad så, når eftermiddagen sådan er slut? Hvordan i forhold til aftenen? Hvordan fungerer det? Er der aftensmad? Ja, vi spiser tit klokken 6 er der aftensmad. Og der går man også over i personalelejligheden og spiser. Hvis man er til det. Og hvis man ikke er til det, så kan man få mad over i sin egen lejlighed. Ja. Laver I nogle gange selv mad i lejligheden? Ja, eller det gør jeg i hvert fald. Ja. Vil du prøve at fortælle lidt om det? Jamen, det er for eksempel, hvis der er et eller andet på menuen, jeg ikke har lyst til at have, så kan jeg vælge selv at handle ind og lave mad hjemme i min egen lejlighed. Ja. Er der nogle gange, du gør det sammen med pædagogerne, eller er det altid noget, du gør selv? Nej, der er også nogle gange, jeg gør det sammen med pædagogerne. Okay. Hvordan er det at bo her? Hvad synes du, hvis du sådan skal beskrive med dine egne ord? Jamen, jeg synes, altså, sådan i det store hele, synes jeg, det er godt. Ja. Hvad bruger du personale til? Jamen, altså, jeg har 2 primære pædagoger, som jeg blandt andet bruger til, når der er nogle følelsesmæssige ting, eller nogle ting, der stresser en eller forvirrer en, så har man dem og kan tage en snak med. Og dem bruger jeg så også til, når jeg skal til lægen. At de så går med for at hjælpe med. Og så har jeg også noget, der hedder pædagogtid. Ja. Som jeg også primært har med mine primære pædagoger. Og det kan være alt fra en snak til en gåtur til cafébesøg til... Hvad med de andre personaler, der er her? Bruger du dem? Er du også sammen med dem, eller er det kun primært pædagogerne? Nej, jeg bruger også de andre personaler, blandt andet for eksempel til maddag. Der kan det også være en af de andre, der hjælper. Eller gå ture, spille kan man også gøre med de andre personaler. De kan hjælpe med at ordne Basse og pusle. Ja. Hvem er Basse og pusle? Det er mine 2 marsvin. Kan du fortælle om en god oplevelse, du har haft i Eckenberg? Ja, det kan jeg godt. Sidste år, der var jeg med Katrine i sommerhus over i Sønderjylland, eller på Als. Hvor vi i sommerhus i 4 dage, og det var rigtig hyggeligt at være afsted. Ja. Hvad lavede I? Jamen, vi var på ture blandt andet, og så havde vi Katrines hund med Louis. Ja. Så han blev også luftet. Og vi var i Tyskland blandt andet. Vil du fortælle om en anden god oplevelse, du har haft, mens du har boet i Eckenberg? Ja, det er, at jeg har fået mine 2 marsvin. Ja. Jeg startede med Basse her. Ham fik jeg i 2010. Og da han så var godt et år gammel, så synes jeg, det kunne være sjovt at få en mere. Fordi nu vil jeg gerne. Nu har jeg jo ligesom blevet vild med marsvin. Og så fik jeg puslet her. Ja. Hvordan får du noget hjælp til at passe dine marsvin, eller hvordan klarer du det? Jeg får hjælp til at skifte bure på dem, og jeg får hjælp til at få klippet negl. Ja. Og råd og vejledning bare sådan i al almindelighed med marsvinadfærd og sådan noget. Hvad har det gjort for dig at have sådan 2 marsvin? Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder alt, fordi jeg har noget at gå op i. Og jamen, det er bare mine 2 små guldklumper. Ja. Hvor længe har din datter boet i Eckenberg-netværket? Hun har boet her siden 2004 i et paragraf 85 tilbud.
Og så flyttede hun i 2010 over i det her tilbud, som er et paragraf 107-tilbud, et døgntilbud. Ja. Kan du kort beskrive historikken omkring de forskellige tilbud, som din datter hun har været i? Eftersom Trine var blevet meget sent diagnosticeret, så har hun gået helt almindelig vuggestue, helt almindelig børnehave, helt almindelig folkeskole. Men op ad tiden så begyndte det at give nogle problemer, så da hun i 9. klasse begyndte at gå galt, og så fik hun det, der så skete, det var, at hun kom i et specialiseret tilbud, som et 3-års ungdomsuddannelse. Og samtidig med det gik hun i en speciel klub. Og efterfølgende, da hun ligesom var færdig med det, så skulle hun jo have noget arbejde, og det blev så et beskyttet værksted. Da hun så flyttede her til Slagelse, var vi jo nødt til ligesom at lægge alt det bag ved, og så flyttede hun herned, og der har hun så haft forskellige arbejdstilbud, den tid hun har boet her. Hvilke overvejelser gjorde du dig som forælder til en ung med autisme, da din datter nærmede sig alderen, hvor hun gik fra ung til voksen? Vi ville jo egentlig meget gerne have lidt indflydelse på, hvor hun skulle flytte hen, så derfor havde vi taget kontakt til amtet, som på det tidspunkt var dem, der havde med det at gøre. Og det kunne vi faktisk ikke rigtig få. De sagde, at de skulle nok finde det tilbud, der passede til hende. Det var vi ikke særlig tilfredse med, så derfor forsøgte jeg at klage gennem amtet, men der var ikke noget at gøre. De syntes bare, at det var sådan, at det skulle være. Så derfor var vi jo glade for, at vi så fandt det her tilbud efterfølgende. Jeg synes, det er et professionelt netværk, hvor man tager udgangspunkt i den enkelte unge og bygger tilbud op omkring det, de har behov for. Hvordan oplever I samarbejdet med det pædagogiske personale i Eckenberg? Det oplever vi som værende rigtig godt. Vi er meget glade for, at de gerne vil have et samarbejde med os og vil bruge den viden, vi har. Fordi det synes vi er en selvfølge, men vores erfaring siger os, at det er det faktisk ikke. Så det er vi meget glade for. Oplever I, at jeres datter trives i Eckenberg-netværket? Ja, det synes vi helt bestemt, hun gør. Og det har været en svær start for hende, men efterhånden har hun boet her så længe nu, så hun er faldet til ro. Og vi synes, at de har en god fornemmelse for, når hun ikke har det så godt, og vi simpelthen kan tage det på forhånd. Det jeg gør, det er, at jeg vågner op om morgenen 6:30, og så tager jeg arbejdstøj på, og så spiser jeg morgenmad, og så ligger jeg og ser tv eller film, eller hvad jeg har lyst til, og så tager jeg mine piller, og så når klokken bliver 8, tager jeg sko på, og 7:15, så går jeg på arbejde. Jeg er cirka arbejde 3 dage om ugen. Rettet 4 dage om ugen. Og jeg får fri klokken... Jeg skal møde klokken jeg møder klokken 9 og har fri klokken 7:30 hver dag. Jeg er fri om fredagen, og der har jeg hjemmedag, og så hvor personalet kommer op klokken 9:15, og så laver jeg rygøvelser, og klokken 11:30 der har jeg rengøring. Og jeg spiser også brunch klokken 10. Jamen, man kan lave alt. Man kan for eksempel gå en aftentur, man kan sidde og hygge sig, man kan gå rundt og besøge de andre. Vi har været i Tyskland, og vi har været i Tivoli. Så vi kan godt sige, at vi kommer på tur. Ja, om onsdagen, der sidder vi og ser film, og så er også nogen, der spiller fodbold om onsdagen. Om weekenderne, der sidder vi og ser film, og så er også nogle spilleaften, hvor vi sidder og spiller brætspil eller kort, eller alt muligt spil, som vi kan finde på. Jeg er rigtig glad for at bo her. Det er
rigtig, rigtig fed opgang. Der er søde mennesker, man kan få gode venner, og personale, det er topgoller. Jeg har boet på Absalonsgade i næsten 3 år, og så i oktober 2011 fik jeg min egen lejlighed oppe i byen. Og der har jeg så boet lige siden, og det kører sådan meget godt. Altså jeg får min støtte og sådan noget. Jeg har støtte 3 gange om ugen. Maddag, og så har jeg noget personlig samtale, og så har jeg noget rengøring. Jeg står op klokken 7 hver dag, og så får jeg lidt morgenmad, og så går jeg ud af døren der klokken 8, hvor jeg så skal møde klokken 8:30. Det tager et kvarter for mig at gå på arbejde. Og jeg er på Andreskov Plejecenter, der ligger oppe ved svømmehallen. Og der er jeg i køkkenet, hvor jeg smører brød, franskbrød og rugbrød og laver morgenbakker og sådan noget. Og jeg er rigtig glad for at være der. Det er nogle søde mennesker, der er der. Jeg har været der i snart 3 måneder. Når jeg så kommer hjem, så plejer jeg så nogenlunde at tage en lille lur, fordi jeg tit er sådan lidt træt. Sådan en halv times lur der. Og så om aftenen der, så er jeg tit med til fællesspisningerne. Et par gange om ugen. Ja. Og hvis der er noget hygge, så plejer jeg så at deltage i film eller spil og sådan noget. Vi har været i Tivoli og på Bakken og Bonbonland og forskellige steder i Tyskland. Ja. Jeg vil sige, at jeg er blevet glad for at bo her. Det var svært i starten. Men efterhånden så lærer man jo folk at kende, og jeg synes, det er nogle rigtig søde mennesker, der bor her. Og jeg synes, de er gode ved hinanden alle sammen. Også personalet. Så jeg er blevet rigtig glad for at bo her. Og ja, jeg synes, jeg har udviklet mig meget. Altså, jeg er blevet mere åben. Meget mere åben, end jeg har været. Glad for at bo her? Ja, jeg er rigtig glad for det. Jeg synes det er super fedt. Og jeg har været rigtig glad for det, fordi at jeg har jo lang tid ledt efter et sted, hvor jeg ikke skulle føle, det var en institution, men hvor jeg kunne føle, at jeg stadig kunne have min egen lejlighed. Altså være en ung kvinde, der har sin egen lejlighed, og ja, og føle, at man bare er sig selv, ikke? Kan du beskrive, hvordan det er at få støtte til at bo sammen og til at bo væk fra mor og far? Ja. Jamen, jeg synes, jeg får en rigtig god støtte her. Altså, jeg føler heller ikke det for meget. Jeg føler stadig, at jeg kan være mig selv, og når jeg kommer hjem fra min skole, kan jeg gå ind og slappe af og være mig, ikke? Men hvis der er nogle ting, hvis jeg har nogle problemer engang imellem, så behøver jeg ikke altid gå til min mor eller min familie. Nu har jeg også nogle andre at gå til, og de er jo lige inde ved siden af, så det er jo det er rigtig dejligt. Så de har hjulpet mig med både store og små ting. De har for eksempel lært mig, hvordan man bruger kontokig, netbank. Det havde jeg jo ingen idé om før. Og det samme med, hvordan jeg bruger offentlig transport herinde i København. Nu når jeg kommer fra Hillerød, kan det være lidt svært at vide sådan noget. Men nu har jeg lært det. Hvordan kommer du afsted, når du skal til din uddannelse? Ja, jeg cykler op til Sydhavn Station og sætter min cykel. Og så tager jeg bussen, der hedder A3, videre ud til Nørrebro. Det er faktisk super nemt. Var det nemt fra starten af? Nej, det var ikke nemt fra starten af. Men så fik jeg jo den støtte, hvor at min kontaktperson tog med i den første periode, så jeg kunne lære det at kende. Og til sidst, så kunne jeg bare selv. Så behøvede de jo ikke tage med mere. Og ja, det var bare mig, jeg bestemte jo, hvor længe
de skulle tage med mig. Men lige pludselig så følte jeg, okay, det kan jeg. Nu har du boet her i Eckenberg Larsen i lidt over et år. Har du nogle rigtig gode oplevelser herfra? Jo, det kan jeg jo godt fortælle lidt om. Det er faktisk noget, vi laver hver tirsdag. Jeg har jo en super sød kontaktperson, der hedder Christian, og vi har det rigtig godt sammen. Han har det også godt sammen med min kæreste. Og vi har sådan en aftale med, at han kommer hver eneste tirsdag herover, og der laver vi masser af hyggelige ting hver tirsdag. Og så laver vi sund mad sammen. Og så ser vi ofte en film sammen, eller spiller et spil og sådan noget, så det er altid en hyggelig tirsdag. Så selvfølgelig gjorde vi også nogle tanker om nu i forbindelse med, at Amanda var ved at være klar til at flytte hjemmefra på mange måder i hvert fald. Hvad det så skulle være for et sted, Amanda skulle flytte hen. Og så var jeg faktisk på Sigon-konference, og der var jeg inde og høre omkring Eckenberg. Og synes, at det lød sådan set rigtig spændende i forhold til nogle af de tanker, jeg havde gjort mig om, at Amanda havde brug for, at der var nogle andre nu, hvor jeg ikke kunne være der. Det blev vi så nysgerrige på at undersøge lidt mere om, hvad det var for noget, og det var den måde, vi fandt frem til Eckenberg og Larsen på. Altså, jeg vil sige, at det på rigtig mange måder har været en rigtig god proces, fordi det jo netop som forældre kan være rigtig svært, det der med at forestille sig, at ens datter, som man ved har nogle særlige udfordringer, eller hvad man siger, har brug for noget støtte i hverdagen, ligesom at tro på, at det kan godt komme til at fungere et andet sted end hjemme. Og det har fungeret rigtig godt. Og vi bruger jo meget at snakke med de kontaktpersoner, som Amanda har, ikke? Så det der med, ligesom at man har nogen, man kan henvende sig til, det fungerer rigtig godt. Det synes jeg. Og det er du enig i? Det er jeg enig i, ja. Det er rigtig godt. Kan du mærke, der er sket en udvikling i forhold til at blive en voksen kvinde? Kæmpe stor udvikling, det må jeg sige. Det har været, jeg vil sige, det er næsten gået overraskende godt. Ja, det synes jeg også. Og meget overraskende. Ja, ikke også? Jo. Så når Amanda, hun netop er vokset stille og roligt med de nye ting, hun har stået overfor, og kan klare utrolig mange ting i dag, som Amanda selv fortalte, tager rundt med transportmidler, og hun styrer jo fuldstændig med sin mad, og der er rigtig mange ting, der fungerer. Selv rengøring fungerer bedre, end da du boede hjemme. Det fungerer meget bedre, men selvfølgelig kunne der godt være nogle ting, der skulle blive bedre, men jeg tager meget mere ansvar nu, det vil jeg sige. Det gør du. Og selvfølgelig er der stadigvæk de dage, hvor det også er svært, og perioder, hvor du har brug for noget ekstra. Og der har det været rart for mig, at jeg ved, at hun ikke bare sidder inde i en lejlighed inde i København alene, og hvis Amanda ikke tager telefonen, altså den utryghed, der kan være omkring det, der er det rart at vide, at der er nogen, man kan få fat på, ikke? Så det har gjort en stor forskel for mig som forælder, synes jeg. At vide, at der er nogen rundt om, ikke? Jo. Oplever du, at du som forælder bliver taget med på råd, når der er nogle specielle dilemmaer eller udfordringer i hverdagen? Altså det gør jeg i høj grad, og det er noget af det, der også er vokset med i den periode, Amanda har boet herinde, ikke? Sådan at vi nu har fundet en rigtig god form, hvor Amandas kontaktpersoner virkelig bruger den viden, som jeg sidder med som forælder, og den viden, som Amanda sidder med omkring, hvad det er, der lige gør en forskel. Ja. Så det synes jeg, at det er noget af det, der fungerer super godt. Ja, vi har fundet en meget god balance nu. Lige i starten kunne det jo godt være lidt svært, men nu synes jeg, at balancen i, hvor meget jeg er sammen med dem, hvor meget støtte jeg får fra dem og sådan noget, den er helt perfekt. Ja, for sådan har du jo også haft det. Du synes heller ikke, de skulle være for meget på. Det skulle heller ikke være for meget, fordi jeg vil jo gerne, jeg kan godt lige være alene og være mig selv, så... Men nu har vi fundet ud af, hvad den skal være. Hvis jeg skulle sådan sige lidt ekstra omkring det med samarbejdet, så det at møde nogen, som er optaget af
og ville ens barn det godt, eller hvad man kan sige, og være med til at skabe udvikling for Amanda, fordi det er jo ligesom det, vi har til fælles, både dem som professionelle og også som forældre, ikke? Altså man har et fælles mål om, hvordan hjælper vi Amanda til at komme i en rigtig god udvikling, og blive i den rigtig gode udvikling, og nu omkring, hvor I er flyttet sammen som kærester, der har jo også været nogle særlige udfordringer, og det kunne måske have været meget mere udfordrende, hvis de ikke havde haft nogen rundt om sig, de 2 unge mennesker, ikke? Jo, jeg tror, det gør en stor forskel, i forhold til hvis vi bare boede inde i en lejlighed alene på Nørrebro, hvor vi ikke ville kunne få den der hjælp, som vi får her. Min hverdag ser for det meste meget travlt ud. Jeg har rigtig, rigtig mange venner og veninder, som jeg ses meget ofte med, og så går jeg også i fritidsklub og går til fodbold, og så elsker jeg bare at være social. Jeg bor sammen med min nuværende bofælle Søren, som jeg har boet med siden den 1. juli 2012, hvor jeg flyttede fra Kasper, som jeg har boet sammen med i 2 år, oppe på 5. etage. Er det svært at enes, når man bor sammen 2 og 2? Det kommer an på, i hvilke ting vi snakker om. Hvis det er som de almindelige ting, der skal snakkes om, som rengøring og hvordan forløbes hverdagen med gæster og sådan. Det plejer ikke at være det store problem. Men hvis jeg skal nævne et sted, hvor vi godt kan diskutere, så er det politik. Okay. Så I er politisk lidt uenige? Det kan man godt sige, ja. Men I kan sagtens bo sammen, selvom I har nogle forskellige synspunkter? Det kan vi sagtens. Okay. Hvad med madlavning? Deles I om at lave mad, eller skiftes I, eller hvor spiser I jeres mad hen? Det er meget forskelligt, også i forhold til, hvordan og hvorledes man planlægger hverdagene. Samtidig kan vi godt finde på at lave mad sammen, og samtidig kommer der også nogle dage, hvor den ene har haft det rigtig hårdt, og den anden måske lige er i gang med at lave en eller anden lækker ret, og hvis der så nu lige er i overskud, så kan jeg da godt finde på at spørge lidt, om han kunne undvære lidt af det, og det sker også samtidig. Okay. Men du har boet i 2 år i Eckenberg Larsen i København. Kan du fortælle nogle gode oplevelser, du har haft i den tid, du har boet her? Ja, jeg kan huske på et tidspunkt, vi havde arrangeret en Tivoli-tur, hvor Falula og... Hvem var det nu ellers? Der var sådan en dobbeltkoncert inde i Tivoli til fredagsrock, hvor vi var... jeg tror, det var vores nuværende afdelingsleder Malene, som jo på det tidspunkt bare var ansat som pædagog. Hende og Maria, som også var her, vi var taget afsted til fredagsrock, hvor vi også var, nu skal jeg tænke, hvor vi var en 3-4 beboere, hvis vi tæller mig med. Det var en rigtig sjov aften. Jamen, jeg elsker at spille fodbold. Det er også noget, jeg har gjort i rigtig, rigtig mange år. Jeg har gået til det i lige godt 10 år. Og mange af mine kammerater og mig, vi elsker også bare at gå ud og spille lidt fodbold en gang imellem. Og jeg har til med en af mine rigtig gode kammerater, Markus, har jeg også fået overtaget til at spille på det fodboldhold, jeg er på. Vi skal jo også spille kamp her i eftermiddag. Og da han jo til med venstre bak, og jeg plejer at spille på venstre kant, så plejer vi jo at udøve lidt gammel efterskolemagi derude. Jonathan, jeg har jo hørt, at du har været med i X-Factor en gang. Det er rigtigt. Faktisk så har jeg meldt mig til for 4 år i træk nu. Men de 2 første år, der var jeg bare knap så heldig. Det sidste år, at jeg begyndte at være så heldig at få lov til at gå videre og få den store oplevelse at synge for 3 så kompetente musikfolk. Det var Thomas Blachman, Pernille Rosendahl, forsanger for The Storm, og Mick Cutfather, som jo blandt andet var ham, der gjorde Kylie Minogue, Kanye West og alle andre musiske stjerner berømte. Så du elsker at synge, det må du næsten gøre? Jeg elsker at synge. Okay. Synger du så også her i din lejlighed? Lad mig sige det på den måde. Der går næsten ikke en dag, uden at jeg ikke har sunget minimum 1 sang. Minimum. Okay. Gør du det under bruseren, eller gør du det også her? Jeg gør det både under bruseren, jeg gør det også tit ude på værelset og på toilettet, hvor det giver sådan lidt ekstra også. Okay. Og din sambo synes også, det er helt fint? Ja, for det meste. Okay.
Her hos Eckenberg støtter vi de unge, og vi møder dem der, hvor de er. Jeg håber, at I har kunne lide den her film, som Daniel og jeg har lavet. Vi kan lige kort præsentere, hvem vi er. Jeg hedder Jørgen Nagel, og jeg er leder af botilbuddet i Slagelse. Og hvem er du? Jeg hedder Daniel Jensen, og jeg er producenten, der lige under mig, der har redigeret musik og så videre. Jeg har selv kunstnavnet hedder Sandbakker, så det er forstand på, det har jeg. Det har du i hvert fald. Og du er jo, dit kunstnernavn er jo MC Bakker, og du udgiver både musik og laver filmmusik. Det er rigtigt. Så det store arbejde i den her film, det er faktisk Daniel, der har lavet. Det kender jeg altså ikke noget til. Rigtig fedt selskab. Du glemte sømmet. Det håndværker, hvor du ikke en krone af mig. Ned med lortet. Vi sejler op ad åen. Er vi allerede færdige? Vi er da lige gået i gang. Nej, men vi fortsætter i morgen. Det er jeg altså ikke sikker på, at jeg kan vente på. Nå,